Hun var kun sent hjemme i nat, og jeg kunne ikke få ham op igen. Jeg kan ikke klare det der, jeg er bare... Ja. Dine øjne, dine læber, det er mørket. Er der ingen ro, mine hænder? Alle steder, det er mørket. Det er mørket, der går os nu i takt. Han siger, han skal bare kaste et blik på... Han skal bare kaste et blik på hans barn, så bliver han voksen. Ja, venter fra ham igen, og så har han noget at gøre, sådan nej, tro mig, det gør han. Okay, tak. Tag med kaffen. Okay. Så giver det mening, og jeg skal stadig ud der. Yes, så kan du bare forbi ham, og så er det næste, så kommer der et eller andet kvindemenneske ind, og så står hun og slapper løs herovre, ikke? Morgen, hvor Anders så går ud bagefter, og så kan du vente dig om, og så står de her to større derovre, og så bliver du stående. Du må ikke danse rundt, det skal de nok gøre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Robert, kom sent hjem i nat, jeg kunne ikke få ham op. Jeg kan ikke klare det mere, jeg er bare... Jeg ved det godt. Du må bare forstå, det er en stor omvæltning for ham. Han skal nok finde ud af det. Hvornår? Rør du ikke fingre, når du føler ubehag? Vi havde en aftale her. Hvis jeg finder ud af, at jeg begynder at lave jeres lort her, så er det slut. Sagde til mig selv, hvilket sagde jeg. Mit syvende liv er for kort til det her. Så jeg rejste til Kirgisistan og opsøgte sådan en hellig fløjtmager. Han tog sorgen og frygt. Og hvor ved jeg fra, at du skal være sammen med Janne Laurits? Siger du det alligevel? Ja, sidste gang du var sammen med dem, vidste de det da ikke selv. Og jeg ved da ikke, hvad du havde taget, for du var helt væk, da du kom hjem. Fint, Pernille. Så bliver jeg her. I, hvor vi hygger os, hva'? Skal vi spille jazzy eller nu? Det kunne være sjovt, ikke? Skrid med dig!